MZ-videoer lige her. Au, på kanalen. Sorry. Ja, men vi skulle lave en random facts. Jeg håber, vi er stadig rigtig med, altså. Random facts omkring os. Ja. Yeah. Så. Det er meget. Så jeg håber, I vil se med. Så lige om lidt, så siger jeg sådan. Okay, Cindy, første random facts omkring dig. Og så siger hun sådan en eller anden fuldstændig random hende selv. Det Og første, vi ved det altså ikke. Vi har ikke skrevet noget ned eller noget. intet planlæggende. Nej. Og det bliver 10 random facts. 10! Mindre jeg ikke kan finde Kan du prøve lige med at skubbe til mig? Jeg sidder faktisk. Okay, så starter vi bare. Det første random facts omkring Cindy. Jeg elsker Fakta Kondi. Faxi Kondi. Faxi Kondi. Okay. Jeg kalder det altid Fakta. Jeg har mit nummer 2 random facts med. Første random facts om hende her. Jeg kan ikke åbne runde dørhåndtag. Hvad? Nå. Det vidste jeg ikke. Men det kan jeg ikke. Nå. Ja. Så ved jeg det. Nå. Nummer 2 random facts omkring Cindy. Jeg skal Fakta Kondi. I stedet for Faxi. Ja. Jeg ved ikke lige, hvad der sker. Faxi Kondi. Nå. Anden random facts om... Jeg kan godt lide at spille Flappy Bird. Nå. Ja, okay. Og Clumsy Ninja. Jeg glemte Clumsy. Og Clash of Clans. Clash of Clans. Det har vi gamet for meget lige her i dag og i går. Ja. Ja, det er de første 3 spil, og så Facebook, vi har spillet. Ja. Nå. Og iTunes. Ja. Og tredje random facts omkring Cindy. Min rekord i Flappy Bird er 8. Tredje random facts om... Jeg lærte først at køre på cykel, da jeg var 7. Hvad? Nå. Fjerde random facts omkring Cindy. Ja, Harry girl. Tror du overhovedet, I ved, hvad det er? Jeg kan godt lide Harry fra One Direction. Det er min yndlings medlem, som man siger. Det har hun gerne vil være kæresten med, hvis hun skulle vælge en. Nå, hvad for noget er det? Fjerde random facts om... Ja. Hej. Jeg kan ikke lide at gå med velcro-sko. Det kan jeg godt. Jeg synes, det er underligt. Nå. Og så larmer de så meget. Nå. Femte random fact omkring... Tak. Jeg er helt opsæt. Hvad fanden det nu hedder? Af læbeprodukter. Jeg kan ikke overleve uden. Må man ikke sige det? Det ved jeg ikke. Det gider vi ikke teste mig over. Ja, nu laver vi en video. Femte random facts om... Jeg skal se One Direction koncert til sommer. Og så bagefter skal jeg til Frankrig. Skal måske, og jeg skal bare lige lokke min mor lidt. Hun skal til Frankrig. Sammen med mig. Vi kværker dem, hvis vi ikke må sove til sammen. Ja. Nå. Men ja, jeg skal til One koncert. Jeg glæder mig. Måske jeg og mig. Jeg skal bare lige lokke min mor lidt. Det fik jeg en fødselsdagsgave af min dejlige mor. Ja. Au! I mandags, nej ikke i går, men i en uge. Ja, du bare videre. Det sagde du også i sidste video. Ja, det var 6. random facts omkring Cindy. Jeg har en teletubby-bamse. Jeg ved sgu da ikke, hvad jeg skulle sige. Nå ja, men den hedder Tinky-Winky, hvis I vil have lyst til at vide mere om den, så er den lille med den taske? Ja, det er den lille. Tinky-Winky. La-la. 6. Random facts om ja. Nå, det er fint. Ja. Ja, det er for svært at huske. Sådan nogle underlige ting. Jeg kan sgu da ikke finde. Altså, hvis det bare skal være sådan random noget. Fuldstændig random, det første falder ind. Ja. Så jeg er faktisk næsten klog end blandt dine her mere. Udover at jeg er lidt blank, sådan spejlblank som spejl nogle gange. Og blank som det var faktisk mig, der fandt på den. Jeg fandt på blank som hvid dør. Det er ikke sjovt. Nej, jeg er ikke sjov. Det er mig, der er sjovt, når jeg siger disse forhold her. Ja. Ja. Og du grinbider. Nå, 7. random facts om
Cindy. Jeg dør, hvis jeg drikker 4 faktisk kun der streg, tror jeg. Jeg var ved i at, går. jeg var ved at dø. Ej, det er måske ikke ordentlig grund. Ja. Ja, men så går vi bare videre til 7. Random facts op. Hylde. Jeg er god til matematik, se. Jeg har tegnet en svampe i voksen, der var mange folk, der troede var en kopi. Det er faktisk ganske ved det. Ja. Er det ikke den der er kopien? Nej, Nej. den har bare fået lidt vand, og så øjet lidt skævt. Fæstigt. Se, jeg spildte vand på den. Lytter. Må jeg lige se det? Er det ikke flot? Ja, alt muligt. Nå. Det tog mig også kun 7 timer. Nå, fortsæt. 8. Random facts om Cindy. Jeg spiser ikke morgenmad. Nogle gange, meget sjældent. Altså i hverdagen gør jeg ikke. Men 8. Random facts. Ny? Jeg har lige tænkt på et eller andet. Ja. Jeg kan ikke huske det. Jeg er meget glemsom. Okay. 9. Random facts om. Jeg elsker blå. Jeg har været med i 19 gruppen, altså jeg tænker ikke sådan over, hvad jeg siger. Ja, det kunne jeg tanke om. 9. Random facts om ny. Jeg danser lige så dårligt som mine idoler. Nej, det fik jeg sagt. Hvis det skal være i tvivl, så det er One Direction. Altså, det er mit værelse, der sidder på din næsten, så. Vi skal sidde på mit i morgen, Ja. så kan jeg se det. Ja. Nå ja. 10. Og sidste. Random facts om Cindy. Mig og My, vi har det. Nå, nej. Hvad fanden er min My? Hvad er min sidste? Du er på nettet. Jeg er lidt dum. Det er, at jeg er sygt dårlig til at passe på ting. Hvis der er noget, der ikke må gå i stykker, så går det i stykker alligevel. Ligesom hvis jeg får en ny hvid bluse eller sådan noget. Den er ikke hvid dagen efter. Nå, 10. Alle de her 5 fingre sammen. 2, 3, 5. Facts om mig. Kan det ikke også en random? Random. Ja. Jeg har næsten, bemærker jeg siger næsten altid enten noget af farven pink på mig, fordi jeg elsker pink, eller så har jeg noget med One Direction på mig. Næsten altid. Det har jeg næsten faktisk så. Nej, har jeg. Det står slet altid blå på dig. Ja. Nå. Det var det. Ja. Peace out. 5% tilbage. Eller har du sat den til ladning?